tager mig tjekke min joker her. Jeg laver lige en hurtig vlog her med Ludvig.dk. Han vil ikke filmes, så han siger bare hej. Jeg kom på alligevel, hej. Okay. Så kom han alligevel på. Det var bare lige det. Nej, for helvede. Fortæl noget. Nej. Han har hjulpet mig med bandicam, og det er meget tom nemlig for, men jeg har stadig ikke fået det til at virke. Nu. Jeg tænker på at købe fraps, selvom det koster penge, ja. Det håber jeg, at Ludvig.dk her vil hjælpe mig med. Jeg prøver at lægge et link i beskrivelsen. Hvis det ikke virker, så kan man bare søge på Ludvig.dk i YouTube søgefelt. Det var sådan set det. Var det godt det? Jo, du skal til keyboard nu. Nej, jeg skal til keyboard. Jeg har startet til keyboard. Så ved jeg det. Babadabum. Teknisk joker slutter og takker af. Bye bye.